Og det næste indslag, det er nemlig Anne-Stine, som tager os med et sted hen, hvor børn de kan drømme om de flotteste julegaver. Vibeke Hemmingsen, butikschef i BR Legetøj. Har du nogle gode idéer til børnenes julegaver i år? Ja, jeg har faktisk rigtig mange i alle aldersgrupper, også til de helt voksne, hvis det skulle være det. Og jeg vil da godt præsentere jer for det nye tog. Det hedder Megablocks. Det er en togbane med Peter Plys og alle hans venner, hvor der er musik og melodier i. Det er hitter hos de helt små. Altså i hvilken aldersgruppe taler vi om? Altså der vil jeg sige fra 1 år og så op til 5. Babyerne, det er alt muligt blandet, så der er ikke rigtig noget. Skal vi prøve at gå videre og se, hvad du har? Ja, og så har jeg selvfølgelig også vores... denne her, den sælger vi meget af til de helt små. Den er også sød. Lille fondsbamse, som støtter Børnecancerfonden. Den bliver brugt til mange gaver på hospitaler, til nyfødte og sådan noget. Og det er også en udmærket julegaveidé til helt små børn, den kan vaskes. Så har jeg lidt til pigerne her, de er meget prinsesseinteresserede. Der har jeg jo den store Disney-stald, hvor man kan parkere alle sine dukker og sine heste og alt sit nips. Kan du lige prøve at beskrive, hvad den stald består af? Jamen, den stald består faktisk af stallen og lidt tilbehør. Der er ingen dukker og heste og figurer i. Altså, det er rent tilbehør. Hvor stor er den stald? Jamen, den er cirka 2,5 gange så stor som kassen, når man pakker den ud. Og hold da op. Det er virkelig noget for de hesteinteresserede piger. Ja, og hvis man ikke er helt til heste, så har vi selvfølgelig også igen i år det mest fantastiske køkken, der egner sig til rigtig mange børn. Fordi det har en god højde, og der er masser af gode ting på, som ikke går i stykker. Kan du lige prøve at sige, hvad det er for nogle ting, der er? Jamen, der er jo alt tilbehør. Der er mad, og der er køkkenredskaber, der er krydderi og salt og peber, alt. Og børnene går under i købet, lærer klokken på den også. Så er der jo køleskab og komfur og ovn. Og hvilken aldersgruppe taler vi? Der snakker vi fra 3 år opad. Det er ikke noget til helt små. Hvad har du til? Har du noget til drengene? Ja, det har jeg faktisk. Der skal vi herover. Der har jeg så igen i år, det er jo simpelthen det er en gengang af 6 år træk, der har jeg den nye rallybane, hvor nu kan man køre race mod hinanden med sine flexitracksbiler. Og det er jo rigtig, rigtig lækkert. Altså et lækkert look, og du kan bygge det sammen med alt det, man har i forvejen. Så det er jo faktisk utroligt godt. Så er der infrarødstyrede biler i. Jamen der er væskehal, der er start- og stopsæt, og jamen, der er det hele. Hvor gamle er de her drenge, der kan lege med det her? Jamen jeg vil sige normalt for 4 år opad, ikke? Jeg har selv drenge derhjemme, der er 7 og 9, og de leger stadig med Flexitrack, og den der står højst på ønskelisten, der hedder Rally. Men altså, det er en rigtig, rigtig god vare. Det er det. Hvad er så årets top julegave til børnene? Ja, det er det samme, som jeg har til voksne. Det har vi herovre. Her har vi så det sidste nye karaokeanlæg, hvor der er kamera i. Og så kan man selvfølgelig indstille. Nu står den lidt åndssvagt. Men man kan indstille, du kan optage det på dit eget fjernsyn, hvis du tilslutter din video. Og så på den måde få en lidt festlig aften ud af det. Og den sælger vi både til børn og voksne. Er du frisk på lige at give en smagsprøve på, hvordan den virker? Jamen, det regner jeg med, at du var. Ej, men jeg kan ikke synge. Jeg synger heller ikke særlig godt, så det vil jeg nok skåne folk for. Men det kan være, at Christian er frisk på at lige give en smagsprøve på en lille... Ja, julesang. Tilbage til studiet. Ja, det kan du tro, Signe, men det er altså ikke lige i det her program, fordi der har vi jo vores dejlige børnekor, som vi skal høre. Ja, og dem skal vi jo høre lidt senere. Men nu skal vi lige høre her, hvad Julie og Stine de siger til de her julegaver, der var i indslag. Var noget af det her, I kunne bruge? Spørg dig først. Jeg kunne godt lide det der anlæg, man kunne synge med. Karaokeanlæg? Ja. Og det var helt specielt, var det ikke? Hvad var det, der var med det? Altså, hvor man kan synge og sådan noget. Men det er også noget med, at der er et kamera i det, så man kan se sig selv på en skærm. Har I prøvet at synge karaoke? Nej, jeg har. Jeg har sin ven. Hvad siger du? Kunne du også godt bruge sådan et karaokeanlæg? Ja, det kan jeg jo godt. Hvad er det, der er sjovt ved det? Synge og se sig selv. Men bliver man ikke lidt generet, når man skal stå og optræde? Nej. Hvordan kan det være? Det troede jeg da, at det var lidt farligt måske at stå og synge. Er der nogen, der kigger på, når du optræder? Ja. Er der nogen, der ser det? Det må de godt. Ja, det må de godt. Okay. Hvordan finder jeres forældre ud af, hvad I ønsker jer julegaver? Vi har en ønskeseddel, og så skriver vi det ned der. Hvor mange ønsker står der på din ønskeseddel? Ikke særlig mange endnu.
Men det kommer, tror du? Det ved jeg ikke. Hvordan finder man ud af, hvad man skal ønske sig? Det ved jeg ikke. Man kigger i bladene, altså fætter bier og tøjser også. Jeg skal lige høre dig. Nu så vi før, at ja, der var noget pilelegetøj der. Det er vel ikke lige det, du ønsker dig. Var der noget legetøj, du kunne bruge i det her indslag, vi så før? Nej. Det var kun det der karaokeanlæg, jeg kunne bruge. Okay, det kunne du godt bruge. Mm. Men hvad ønsker du dig ellers i julegave? Fjernstyret bil. Eller Pokémon-kort. Nu, det her med julen, hvad er det for dig? Fordi du går vel ikke i kirke og fejrer jul på den måde? Nej, det gør jeg ikke. Men du kan alligevel godt få gaver? Ja. Er det rart, at man også får gaver, selvom man måske ikke lige går i kirke og sådan ting? Jo. Hvordan fejrer I julen på nogen måde, altså bortset fra det her med gaver hjemme hos dig? Vi fejrer det samme. Sådan. Spiser I julemad, for eksempel noget specielt til julen, eller hvad har I nogle ting, som I gør i julen? Vi danser ikke rundt om juletræet, men vi får julemad eller sådan andet. Så I får noget lækkert at spise? Ja. Og så får I så julegaverne på en eller anden måde? Mm. Får I dem juleaften? Det er ikke altid, jeg får det. Så nogle gange kan du få dem inden juleaften måske? Så det er meget heldigt. Ja. Men nogle gange, de her julegaver, man nu får, er det noget, man kan gætte, hvad det er, man får? Altså ved man godt på forhånd, hvad det er, man får i julegave? Det er kun nogle gange. Nogle gange kan man ikke gætte det, nogle gange kan man godt gætte det. Hvad med jer? Har I allerede gættet, hvad I får? Nej, ikke helt, men lidt, tror jeg. Jeg ved én ting, jeg får i julegave, noget tøj. Altså, jeg synes, Christian, det er nogle meget artige børn. Altså, da jeg var barn, der var jeg derhen lige og kiggede der, hvad der var under det fine papir og sådan noget. Jeg havde også set racerbanen, inden jeg fik den, det må jeg indrømme. Ja. Det var jeg helt klar over, hvad det var. Ja. Men nu kan det være, at deres mor og far sidder og hører det her, så jeg synes heller ikke, I skal fortælle, hvis I ved. Men det er jo dyrt med alle de her julegaver. Ja. Kan vi få et bud fra jer på, hvor mange penge tror I, jeres forældre bruger på julegaver? Start med dig. Det ved jeg ikke. Har du et bud? Nej. Så hjælper vi. Tror I, det er 10 kroner? Nej. 100 kroner? Nej. 1000 kroner? Ja. Ja, nok lidt mindre. Ja. Og hvor mange søskende har I? Jeg har en storbror i Finland. Så det er 2.000 bare til jer to børn? Ja, men nu er han jo 24, så. Ja, det er i hvert fald helt sikkert, at der nemt kan gå mange penge til her i julemåneden. Og for nogle af os, så er det ikke altid lige nok, at man har de penge, som man har til at købe julegaver for. Så derfor så kan det være nødvendigt at finde på en eller anden måde, hvor man kan få nogle flere penge på. Og vi har faktisk sendt Anne Stine ud for at se, om hun kunne låne lidt ekstra til at komme igennem den her juletid med.